Hej og velkommen til Borgens Korte. I dag der skal vi lige se på, hvad hedder det, det der med at følge kanaler. Fordi som mange af jer sikkert har lagt mærke til, når man så kommer ind på YouTube, og så er det ikke altid, at det er de nyeste videoer. Du kan se, der står 7 timer siden, et år siden, 4 timer, 4 måneder osv. Der er sådan lidt med, at jamen, hvorfor er det ikke det nyeste, der bliver vist? Hvorfor skal man altid gå ind under abonnenter? Og under abonnenter, på dem man abonnerer på, der er det heller ikke altid lige de nyeste videoer, der ligger fremme for dem man følger. Så det man kan gøre, for ligesom at give en update på, hvordan I kan være sikker på, at I får det nyeste, så I også bliver vist ud på forsiden, det er for eksempel, hvis I går ind på for eksempel Sitegrowth her, bare som et eksempel, og der starter min 3D-printer. Så herover ved abonnenter, der er sådan en lille klokke. Når man trykker på klokken, så har du mulighed for at få sendt alle underretninger til denne kanal til mig. Det vil sige, at den vil ligge ud på forsiden, du vil modtage en e-mail, og hvis du har YouTube på din telefon, så vil du også få en push-meddelelse på din mobiltelefon, hvor den fortæller, at Sitegrowth har nu lagt en ny video op, eller hvem det nu er, du følger. Du kan gå ind og administrere dine indstillinger, og så vælge, hvad du ellers vil have med e-mail og push. Men tryk gem, og that's it. Når I ser, så ændrer klokken så op, så man får sådan en lille notifikation. Og så på den måde, så er du sikker på, at du altid vil få, når de lægger en ny video ud, at få en notifikation på videoen er der. Gerne herude på forsiden. Jeg skal sikkert, at der kommer nogen lige nu under mig, nej. Men så vil det ligge heroppe i toppen faktisk lige ovenover anbefale, når de har lagt en ny video ud. Så en lille kort video på, hvordan du lige er sikker på at få dine notifikationer. Det er meget simpelt, det er meget enkelt. Jeg skal i hvert fald i gang med at gå igennem alle favoritterne, jeg har herovre, og så ser jeg, hvem jeg mangler at få de rigtige notifikationer for. Så indtil da, vi ses.